velkommen. Det er tirsdag, og det betyder selvfølgelig Tinder-tirsdag. Her er 10 måder at åbne eller lukke en samtale på. Banke, banke på. Hvem der? Erik. Fedt. Hej, Erik. Du skal skrive, hvem Erik? Hvem Erik? Erik Sjøen. Hvad er det? Haha. Nej, det mener du ikke. Nej, det mener hun jo ikke, fordi der er jo sådan en haha, hvad er det? Jeg tror faktisk, hun er ret blank hende her. Tror du det? Ja, hun starter også med fedt. Hej, Erik. Ja. Nej. Hej, Louise. Normalt plejer jeg at fyre en eller anden klam icebreaker af, men du er simpelthen for sød og pæn til. Jeg aner ikke, hvad jeg skal skrive til dig. Ha, tusind tak. Det var sødt skrevet. Men du kan lide det hårdt, ikke? Jeg aner ikke, men altså, kan du lide det hårdt? Ja. Helt random. Hvad svarer man der? Jeg synes faktisk, at den der besked, han har sendt til en, er fuldstændig åndssvag. Det er jo bare sådan noget copy-paste. Jeg ved ikke, du er så sød, bla bla. Nu skal du passe på med alle de der. Alt behøver ikke være copy-paste. Det kan være, han mener det fra hjertet, det her. Han skriver det her hver gang. Her kommer vi ind i en samtale. Så måske vil du lade min Gary-dås kæmpe lidt med din kloister. Ha, nej tak. Det er nok det dårligste scoretrick nogensinde. Du vil jo gerne lidt. Nej tak. Indrøm det nu bare. Nej. Okay, så lad det bare som om du ikke vil så. Haha, hvordan har du det med analsex? Hold da op, hun vil bare gerne snakke om noget andet. Kan vi snakke om noget andet? Emneskift. Det er vildeste emneskift nogensinde. Ja, det er helt vildt. Og det vildeste emne. Hvordan har du det med analsex? Ja, det er det vildeste emneskift nogensinde. Fra kloister til... fra Pokémon til sex. Der er også bare ikke særlig langt, så er der noget, vi ikke forstår. Jeg tror bare, hun drop det der Pokémon, så lad os knalde i røven. Altså, ikke? Du er også rigtig sød. Altså, måske skal vi lige sige, at vi ikke kommer ind i samtale. Eller også er han bare sådan selvglad sådan, du er også rigtig sød. Ja, så kommer ud fra, at han selv er sød, ligesom og så du selv. Ja. Eller alle de andre piger, han også lige har skrevet til. Nå, tak, smiley. Er jeg for offensiv, når jeg siger, at jeg er verdens bedste fiseslikker? Ja. Yeah. Nå, okay. Men jeg er virkelig god og elsker det så højt. Okay. Og så bare prik for ham. Verdens døde den. Bedste fiseslikker. Nej, det gider man ikke høre. Så ved man jo bare, at han er med sammen. Han er lidt af en chef, tror jeg. Men, ej, hold op. Det billede er jo ikke verdens lækreste billede. Altså. Hej, knibemateriale. Hej. Hvad fuck dog af? Ja, det kan jeg godt forstå. Knippemateriale. Ej, hvor er det tavligt. Det tror jeg faktisk, altså nu har vi lavet mange Tinder-programmer, og jeg tror faktisk, det er den tavligste åbningsreplik, jeg nogensinde har set. Det der, hvad regner han selv med, det er et nej. Kæmpe nej. Pokémon-jagt! Jo. Okay, skynd dig. Jeg har en fuld udviklet ikans i mine bukser. Altså for det første, tror du, at det der ja med den der, var, er det ikke et ja, eller er det ja? Jeg tror, det er det første. Ja. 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 Så han forstår ikke helt aflæst lige stemningen, inden du så ja. Bliver ved. Men hvad, fortæl mig lige, hvad det her betyder. Icans? Jamen, det er jo sådan en Pokémon, og man kan udvikle de her Pokémoner, og den er så nede i hans bukser. Så der var hun nede og kigge om og udvikle den, så ja. Nå, og prøve at fange den. Ja. Eller hvad? Yes. Hej, Mule. Hej så. Pokémon and chill. Netflix and chill. Pokémon and chill, så det nye. Okay, jeg er med på Netflix and chill, betyder film og knalde, så skal vi gå ud og pange Pokémon, og så bagefter knalde? Ja, så boller man. Først okay. Fanger man, og så boller man. Så det ligger bedre kort, at man ligger og ser en film, og så knalder man en skal vi tage i Tivoli, og så knalde? Altså, det er sådan to forskellige ting, forstår du? Ja, man kan godt lige give sved på panden og rende rundt og lede efter de der Pokémon her, men altså, så er man også ligesom i gear og ligesom varmet op og ikke? Altså. Ja, det er måske en meget god dag, det egentlig. Pokéhunt og Tissemand, er du frisk? Det lyder meget godt. Har en Charizard. Jeg har ikke en trusser på. Soulmates. Ja, det fungerer da egentlig meget fint, det her. Men hvad, jeg har en Charizard. Hvad er det for noget? Det er som en Pokémon. Som er en tissemand eller hvad? Det ved jeg faktisk. Det tror jeg ikke, der er. Jeg tror ikke, der er nogen Pokémon, som decideret er tissemænd. Men... Det er ligesom at lokke og sige, at jeg har lige bakken jordbærkasse. Jeg har en rimelig nice Pokémon. Ja, det tror jeg faktisk. Det er ligesom, at man smider det kort, ikke? Bum, den har jeg sgu. Men her ville jeg hellere have haft, han sagde, at jeg har en rimelig nice pick. Eller det ved jeg ikke. Jeg ville hellere have haft anbefalingen af den, frem for at jeg har en rigtig god Pokémon. Nej, det synes jeg, det er ulækkert. Altså, han det er stille og roligt, det er Pokémon, hygge. Det er som at sige, at han ikke har en nice tissemand. Hvorfor at tænker de du? De to ting, jeg lige nævnte, der har jeg faktisk en nice Pokémon. Altså... Forstår du? Nej, altså, hvorfor skal du hive det ned til pik og patter? Han siger, han har en sød Pokémon derhjemme. Det er stille og roligt, altså... Straks bliver det ulækkert og... Det skulle da ham, der starter med at sige, tissemand. Ja, men alligevel... Så vil have en pik. Nej, jeg synes det, du hiver dem ned.
Han er så skide sød og Pokemon. Soulmates og alt muligt. Og det har rimet så fint med at sige Pokemon og Pig. Det er sådan en bogstavrim. Ja. Og tissemand. Ja. Jeg synes, du udlægger lidt der. Jeg synes de er meant to be, de her to her. Vil du være med til en tryllekunst? Vi knipper hele natten, og så er du væk om morgenen. Ej. Puff, magi. Hvor er det tageligt. Det værste er, jeg tror faktisk, der er rigtig mange fyre, der har det sådan. Det er jeg i hvert fald fornemmet de gange. Ja. Ej. Men er det ikke sådan der? Jo, altså når man er sammen med pigen, færdig arbejde, ud af klappen, ikke? Jeg tror, det er suspekt, der siger, at det er det længste øjeblik, hvor man er kommet til pigen er gået. Det er sørgeligt. Så et meget malplaceret match. Det er, hvad er det, man gør det til. Det er det, grin med dråben. Det er dig, der gør det malplaceret. Ikke jeg. Du har knaldet min søster, mate. Nå, okay, jeg først tænker også, hvad fanden er det? Altså, er det en kat, der matcher med en fyr, eller hvordan kan det være malplaceret? En kat? Om det er malplaceret. Det er lidt tavle en eller anden sød fyr, sådan, ej, hvor er det malplaceret, som om, at du er virkelig underlig, jeg... Altså, det er underligt, hvis det var en kat. Det var alt fra Tinder tirsdag. Husk nu at sende ind, hvis du er i en sjov samtale. Hvorfor? Hej og velkommen. Det er tirsdag, og det betyder Tinder tirsdag. Her er 10 måder at åbne eller tage weekenden. Det var sgu meget sjovt. Husk at lade spejlerne op. Det kunne være fedt, hvis du bare lavede ansigterne, så nu her skulle du have lavet sådan en her. Det er ikke sjovt. Og så... Men du skal i hvert fald lige lave pause, så jeg kan gøre det. Ja, ja. Gør jeg ikke det? Nej, jeg føler nogle gange, ligesom som cyklist, der cykler alt for tæt på en bagved. Altså, men jeg ikke kan stoppe, fordi jeg bare ved, bang, så ryger det op i mig. Yep. Okay, ja. Vi kan videre. Ej, Katrine. Ved du egentlig, hvad jeg vil så gerne være med, når du er enig med. Så nu er du til Pokémon and chill. Det er så, man skal løbe ud. Ej, undskyld. Forfra. Må jeg ringe? Ja, det kan du tro, du ikke må. Godt. Tag den igen. Tag den igen. Boo. Boo. Shame. Shame. Hvad?